Thunderstorm. Er du der? Åh, oh, nej! Jeg er pulverhekse i kændighed! I, hvor er du bare dejlig, her Storm. Åh, oh, er det ikke bare dejligt, at det er blevet jul? Hade jul over alt i verden! Er han ikke bare en dejlig lille krudtugle? Jo, det er han. Nå, hvordan har I tænkt jer at komme ind i her Storms hus? I kender ham bedst. Vi skal nok ordne det i morgen. Jamen, hvordan? Fyr dig på noget. Hvis I kommer i overmorgen, så har vi sengen til jer. Vi mødes her. Kan vi stole på jer? Det kan I sgu tro, I kan. Så har vi en aftale. Nå, men vi skal altså lagt den plan der. Jamen, hvordan har du tænkt, at vi skal gøre det? Det kunne være at ringe i TV og få dem om at kunne hjælpe os. Ja, det er en god idé.